Halløj der! Keder I jer? Har I lyst til at lege? Har I lyst til at lege 3 mod 1? Når man skal lege 3 mod 1, skal man bruge en stor åben plads, som f.eks. en græsplæne, en stor sal eller en skolegård. Derefter skal man bruge 4-28 personer. Man deler personerne, sådan at der er en, der er fanger, imens resten skal gå sammen 3 og 3. De 3 personer skal stå i en rundkreds med hinanden i hænderne. En person af de 3 skal have en hat på. Fangeren kan kun fange den, som har hat på. Hvis fangeren fanger denne person, skal de bare bytte plads. Men det er vigtigt, at fangeren ikke rækker ind over cirklen. Lejen går derfor ud på at sørge for, at personen med hat ikke bliver fanget. Men hvis det sker, så skal de bare bytte plads. Lejen slutter, når alle har prøvet at have hat på. Hvis lejen går for hurtigt, så prøv at åbne op for cirklen og hold fast i overarmen. Hvis lejen går for langsomt, så prøv med 2 fangere. Hvis lejen er for kedelig, så inviterer Justin Bieber og hans 2 bodyguards til lejen. Og sådan leger du Justin Bieber-leg. Og sådan leger du 3 mod 1.